Sidste frøde lørdag med Patrick. Fedt dig selv, Patrick. Ej. Vi gør video fra frøde lørdag. Er det lørdag eller nu? Nej, nej, det er ikke lørdag, far. Vi filmer på lørdag. Vi lægger nu på lørdag. Vi er i gang med at skære kød. Vi skal have steak tacos. Sådan der. Og så skal jeg skål. Hvad er spist? Hvad har spist? Det er fantastisk. Jeg synes, du skal sætte peberfrugten, ikke? Ja, okay. Og så ordner jeg tacosene. Så bruger I samme og bab, kan du se. Nå, det er video fra. Nå, se. Det er sådan, så der går vi. Det var også første video i dag, så vi har lød, så jeg tænkte, det var okay at starte en video. Er det okay, Patrick? Ja. Det var første video i dag, vi har fandme snakket, bare snakket. Ja. Jeg tror, vi skulle lave videoer. Ja. I stedet for bare, at vi skulle være med damer. Godt. Så er det. Jeg har blandet det. Det er kyllingtakker med. Jeg blander det kyllingtakker med. Og det er den nye smag. Vi gad ikke plantebaseret, vel Patrick? Nej. Det var andre, der var plantebaseret. Gad du det? Nej, det gad jeg sgu ikke. Nej, det gad jeg ikke. Så skal jeg passe peberfrugt. Ja. Det er første gang, han ikke vidste, hvordan man gjorde før. Nej. Ja, jo. Men bare på andre måder. Ja. Og smør. Så er kød. Skal det bruge nu? Hold da lige om, hvordan gør du på grøntsagerne? Det var fint. Super, det ser fint ud. Ja. Ja, så skal vi lige have det her. Vi har fået. Der er en pærefrugt, ja. Så vi kan se. Tacosene. Kan du se, finde det, Patrick? Ja, lad os se. Der er 12 stykker. Okay, jeg starter med at lave 2, ikke? Ja. Og så kan vi altid lave flere. Kan du sige det? Ja. Jeg starter med at lave 2. Yes. Så venter vi. Og så
og steak taco. Først steak, Patrick. Ost i bunden. Yes. Det gør jeg. Så laver du lige bagefter. Ja. Så tager vi den her, åbner vi den her lige om lidt. Okay. Det skal også være lagt til noget guacamole. Oh my god, det der, jeg har fedte fingre. Skal jeg gøre det? Ja, gør det, jeg har fedte fingre. Hold da, jeg har gjort pisse fedte. Ah, sådan der. Ja, kom. Ske. Ja. Jeg filmer. Det var normalt er jo normalt guacamole, men i dag vil Patrick gerne have det her. Ja. Det har jeg ikke prøvet før. Det vil jeg gerne indrømme. Har du prøvet det? Er det godt, Patrick? Jeg ved ikke. Jeg har ikke prøvet det før. Jeg skal håbe, det er fint. Min mor plejer altså at lave guacamole. Og, because Patrick, I'm Asian, this is the difference. Og det er derfor damer, der elsker mig, det her, det vil kæmpe lige på åben. Chili. Ja. Ja. Jeg kan spise chili. Kan du spise chili? Nej, jeg kan ikke. Kæmpe lige på åben. Og 10 ud af 10. 10 ud af 10? Ja. Okay. Du skal lave 10. Ja. Ja. Så. Det er i hvert fald tættere ned i bunden her. Ja, sådan så jeg jo. Jeg skal ikke glemme de her. Selvfølgelig. Det er brugt. Ja. Ja, okay. Det er det varme tand. Ja, skal jeg gøre en ny type gummi så? Lige om lidt. Jeg tror bare, fordi det er spist. Ja. Okay. Det er væk nu. Kom nu. Okay. Jeg er sulten. Ja, ja. Ja. Jamen, de smager dig i kødet, Ombo. Brugte du ikke ingen... Jeg brugte bare mine hænder. Ja, okay. Jeg skal bare gøre det. Som de gør i Mexico. I Mexico? Hola, puta, cojones. Så skal vi til dem på det her. Aha.
Like and subscribe.